en glamfjær, der kom sådan en bundbuffet i en glamfjær, der er op mod centrum. Så her, så når jeg kom op der og bygger hotel på højre, til den er sådan en gul skilt, som jeg har. Den hedder så Savværksvej. Kom så, papa. Kom nu. Kom så, papa. Ej.